så går vi hele vejen over. Valgte. Jeg vil ikke falde. Du skal lige gå over først. Den gav mig ikke nogen bivirkninger. Nej, hvor mange gange har du ikke lige brugt Atis regler? Nej, for det er ikke mig, der tager imod. Jeg skal derover. Er du klar? Der er jeg, så skal I sætte lige her i. Her i. I kan nå herud til. Hvorfor kan du ikke bare tage den vej, fordi den bliver smallere og smallere der. Den kommer nu. Ja, kom nu, Bold. Kom nu, kom nu. Han er sådan ikke kommet over. Jeg skulle lige klare mig for i vand. Kom, det er koldt! Er du i, Frederik? Ja, det er Frederik. Han er modig. Han er gæt, Valter. Nej, hvor øst. Nej, hvor er den der ost? Frederik, du er virkelig ost i dag. Og jeg er pølsen. Okay. Hvor den er god. Den er egentlig okay. Nej, den er død. Frederik, hvor er det? Prøv at se jeres. Lad mig jeres, den får smagt. Nej. Lille sand for helvede! Den er i vandet derovre, den flyver den forkerte vej. Han står sgu da hej ude på hovedet. Sådan er den godt, Frederik, den gennemført. Så der. Niels! Så nå, Peter. Fuck, jeg den kører for. Ellers skulle da forkert. Jesper, den er hurtig, mand. Mega. Det skulle da fucking lige meget. Den Den vender sgu da forkert. Ja! Jamen, og vi er hurtige, hva'? Det er lidt lort. Hvor er den? Hvem er så den bedste? Jeg er glad. Den er heroppe, P. Gå nu bare helt. Jamen, for helvede. Nej, jeg sidder fast i grumset. Frederik, få det grums væk. Kan du ikke sende den op til Møller? Går han ned i vandet? Ja. Skal da. Møller! Hvad? Der er krokodiller i. Møller! Nej, vi er nødt til at få en anden. Jeg er lige ved op til her. Nej, der giver ikke lige, men det Ja. er lige så godt. Så må du gerne løbe over. Man går ned i vandet, Frederik. Du må løbe i vandet. Jeg afprøver den forkert. Den er hurtig, mand. Ja, min båd! Det er bare heldigt, det nu. Ej, lad os få det stykker. Frederik, han fremmer mig i det der vand, det er sygt. Hvad laver han? Frederik, tag min paintball. Ja. Nej. Det gør han ikke. Det gør han ikke, A.T. Nej! Det er faktisk min båd. Nej, snækkeren sejlet. Sæt den videre. Her. Her er pladsen. Der er motor på det hele. Hvornår kommer superbåden? Kan du ikke komme op, Frederik? Møller, du lægger den. Godt, Møller, du lægger den på YouTube. Det kan jeg sgu da godt. Ja. Skal du være med godt? Jeg får den synker helt sikkert. Jeg skal bare lige have klippet det ud, hvor du sagde, den skulle på YouTube. Hvad? Jeg skal bare lige have klippet det ud, hvor du sagde, den skulle på YouTube. det skal på YouTube, det der siger jeg bare med det hele. Ja, nu sagde du det jo også. Nå, så. Fuck dig mig, jeg skal ikke klippe det ud nu. Nej! Ikke det lige, når det kun er et sejl.
Eller det ligner, det kun er et sejl på kameraet. Prøv at se. Prøv at se. Så var kun sådan en gradie. Nej, ja. Frederik, husk lige, den er bundløs. Nå, Jeg så seriøst fast. ja, det er det, jeg siger. Nej, hvor ikke. Prøv at mærke, den er ikke virkelig på pistol. Frederik, gå over. Hallo, Jose, prøv lige til Frederik. Står ude i vandet. Og så sin bukser nu. Ja. Den er på, den er så fast. Kom, Claus, den er hurtig, mand. Kom så. Overhæld. Hvorfor sejler vores altid baglæns? Han går i kanten af vandet. Han går lige i kanten. Det er lidt fucking lige meget, hvordan vores den Vi sender os jeres sted først. Du har sgu da i vand. Frederik. Den der Ria. Låne den 12. Tag den, sgu da. Vinderbåden. Fucking